telling forfra, okay? Det er bare, hey man, hvad så? Hvad så? Kan du fortælle, hvad der sker her? Vi har samlet vores mobile lydsystemer. Så har vi sat dem op her på Højde Louise. Startet en lille fest. Kører nogle tests, så vi er klar til sommeren. Til alle demonstrationerne. Festivalerne. Så vi bare er klar. Okay. Har du selv bygget de her cykler? Jeg har bygget denne her. Morfar og to andre cykler. Okay. Men det her, det er min lille baby, som primært er til Roskilde Festival, så har noget musik i lejren. Klart. Hey, kan du fortælle lidt om dem? Der er mulige ting sat til. Johan, vi stiller lige signalet. Jamen, jeg har bygget den her kasse, som består af to bassenheder. Mellemtoner, en diskant, noget PA-lyd. Så har vi sat en forstærker her til at drive bas. Det er den store af dem. Og så inde i kassen, som jeg desværre ikke kan åbne, der sidder der en anden forstærker til at drive mellemtoner, en diskant. Og det er alt sammen, det samles hernede i den her lille controller, hvor man så kan styre volumen. Så har man så sin iPad, eller hvad man har, iPod, telefon, til at spille noget musik. Og så ellers så sådan et kæmpe stort batteri her, til at trække det, så vi har noget lyd. Helt festival. Okay. Hvad så, hvordan i forhold til de der, du samarbejder også med morfar, og så I har sat radiosender på cyklerne? Ja, vi har sådan en lille radiosender, der sidder og modtager lyden fra det store anlæg derovre, hvor der står en DJ-spiller nu. Og ellers så kan man jo bare sætte til sin mobiltelefon. Okay. Der er ikke så meget der. Ja. Men hvad er jeres planer så med det her cykler? Jamen, vi har jo gang i et projekt, der hedder United Sound Systems, hvor vi prøver at samle alle de mobile lydanlæg, der er i København og omegn. Vi prøver at etablere nogle events. Kom ud og spille med dem. Fordi primært er motivationen for at lave sådan et anlæg, det er, at man vil have noget god lyd, når man er på festivaler. Men så står det jo egentlig og spiller i 8 dage om året, og så står det bare i hensling til ingen verdensbrug. Så kan man lige så godt organisere sig selv. Finde nogle steder og nogle dage, hvor man kan komme ud og spille og lave lidt fest. Det er jo fantastisk. Vi har en mulighed for, at vi kan mødes. Altså, folk har en fest, der kan sidde og hygge med musik. Men vi har en mulighed for at komme ud og teste nye konfigurationer og mødes med andre, der er interesseret i det og snakke udstyr og teori og så videre. Det er jo helt fedt. Hvor kan man finde jer henne? Vi finder os på unitedsoundsystems.dk eller inde på Facebook på United Sound Systems. Der har vi i gang en masse debat og events, som man kan melde sig til på, hvis man selv har et anlæg derhjemme. Og man skal ikke være blege, om det er for stort eller for lille, for der er plads til alle. Og det er et fedt community. Der er et forum, hvor man kan få lov at stille spørgsmål og komme med forslag. Og hvis man har testet udstyr og grej, så kan man jo komme med nogle små reviews af det. Så vi arbejder hårdt på at få det op at køre. Og det er for alle simpelthen. Så om du har en ghettoblaster eller et kæmpe mobildiskotek, så kom og vær med. Har du nogle fremtidige arrangementer, du gerne vil annoncere? Altså, vi har 420-demoen, Cannabis-marchen, 1. maj, Roskilde og en hel masse andre. Og jeg kan ikke lige huske det på stående fod, det var dem, jeg kan huske. Men kom ind på forumet, kom ind på Facebook-siden, United Sound Systems, så vil det være klarlagt, hvor vi møder op og så videre. Men tak for Tio. Tak, mand. Ja, held og lykke med det. Tak skal du have. Okay. Ha' det godt. Tak.